Det er fredag, og præsidenten har inviteret rockeren Bagne og prøvemedlemmet Cliff på restaurant. Det er en ganske særlig dag med store overraskelser forud. Lige om lidt, når vi har spist, så skal jeg præsentere den nye struktur for klubben. Og der taler vi simpelthen om organisering, nye pladser for fremmelser til de to herrer, der sidder derinde. Nej, jeg vil sgu ikke sige noget om det. Nej, jeg vil sgu ikke, jeg synes, I skal vente og se, hvad der sker. Jeg ved ikke noget overhovedet. Jeg har totalt ingen, ikke hørt noget. Glenn har bare været totalt hemmelighedsagtig. Jeg har bare sådan en fornemmelse af, sådan en mærkelig musiksmag i maven, ikke? Med hensyn til, hvad her det er, om det er for fremmelser. Jeg tør fandme nærmest ikke tænke på det. Jeg håber, det er kraftedeme. I mellemtiden har rockeren Per været ude og købe en videofilm med sine yndlingskomikere Gø og Gokke. Nu er han på vej hjem til rockerborgen. I dag har jeg så været inde i Planet Hollywood, som er sådan en butik, der ligger herinde. Hvor de sælger sådan alskens film og VHS og sådan ting. Og derfor har jeg så været inde for at finde en video, som jeg ønsker mig i rigtig lang tid med Gøj og Gokke. Det er Gøj. Og det er Gokke. Jeg tror måske bedst, jeg kan lide Gøj. Fordi han er sådan en rigtig skør en, der sådan kan han finde på sådan at vælte ind i folk og alt muligt. Men Gokke er også rigtig skæg. Jeg tror nok, de andre i dag, så havde de inviteret hele rockerklubben ud for at spise på restauranten. Men det, så der må jeg indrømme, der sagde jeg til Glenn, at jeg skulle til lægen, men, fordi jeg havde noget med bentøjet. Fordi jeg gider altså ikke at beskæftige mig med sådan tre fæhoveder, der skal sidde der på sådan en restaurant. Det må jeg sige. Tilbage på restauranten er Glenn i færd med at løfte sløret for aftenens store overraskelse. Bagne! Du har i det sidste halvårs tid været en af mine, tror jeg godt, jeg tør sige, allerbedste rockere. Du har vasket bil, når der skulle vaskes bil. Du har støvsuget, når der skulle støvsuges. Og du har været klog, Bagne. Og Bagne, det bringer mig frem til den beslutning, jeg har taget, som er, at du i det øjeblik bliver udnævnt til kasserer, Bagne. Ja! I rockerklubben Svinene. Ja, det er fedt, det der! Og Bagne, ikke nok med det. Du får også et lille mærkat. Yes! Som symbol på din nye kasserpost. Ja! Så det har jeg regnet med, at du vil blive glad for, Bagne. For helvede da! Den har jeg regnet med, sad hvor den skulle. Ja, nu skal der også til. Ja, det er fedt, det her, mand. For helvede da! Så. Jo, det var fint, Bagne. Den er da vel ondt. Den er da meget, meget vel ondt. Vi skal have en skål. Yes! Skål på Bagne. Han længe leve. Jeg var så spændt på den som her. Som kan se i rockerklubben Svinene. Hurra! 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 Og så er det korte. Hurra! Hurra! Skål, Cliff. Skål, Bagne. For helvede. Med det nye kasserjob. Du skal passe på pengene. Yes! For helvede da. Det er bare totalt sådan... Yes! Total udløsning for noget, der man har bare tænkt i pisse lang tid. Giv, at der snart skete noget, ikke? Giv, der snart skete noget i den her karriere, ikke? Giv, der snart skete noget opad i hierarkiet, ikke? Og så er det bare ligesom om, at man har vundet totalt i sådan en konkurrence eller sådan noget. Så forestiller stjerne for en aften eller sådan noget, hvor man har vundet. Man står der, ikke? Yes! Og siger man så bare, ikke? På vej hjem til rockerborgen har Per været uheldig. Et kraftigt vindstød har grebet hans peruk og har blæst den ned på den nærliggende togbane. Undskyld, hvordan kommer man ned på skinnerne? Kommer man kørende på knallerne, så pludselig kommer der kraftig vindpust, og jeg tager i min nye peruk. Nu tror jeg, den lige durk ned på skinnerne. Nej, jeg bliver nødt til at finde ud af, hvordan man kommer ned og får fat i den igen. Jeg bliver nødt til at få fat i en eller anden DSB-mand.
som kan hjælpe mig med at komme ned og få fat i den. Ja, fordi den kan ikke blive... Jeg bliver nødt til at fatte den igen, jo. Tilbage på restauranten er der god stemning. Bagne er netop blevet udnævnt til kasserer, men præsidenten har flere overraskelser i ærmet. Jeg har en overraskelse mere. Åh, for helvede da! I aften. Jo. Og Cliff, den her gang, der er turen kommet til dig. Du har fået en plads inden i mig, som ingen nogensinde er kommet i nærheden af at få. Cliff, det jeg vil sige, det er... Og egentlig kan det ikke lade sig gøre, Cliff. Det burde slet ikke kunne lade sig gøre. Du kom som prospect, og i dag, Cliff, der udnævner jeg dig i dette øjeblik til vicepræsident i rockerklubben Svinene. Det kan sgu da ikke lade sig gøre. Cliff, værsgo, du skal have dit markat. Hvad fanden det? Ny vicepræsident i rockerklubben Svinene. Cliff, kom op og stå, min dreng. Min egen bamsefar. Cliff. En til dig, Barnes. Jeg kan ikke have nogen cigar. Op med cigaren. Nu skal der ryges og festes, og så kan vi drikke cognac. Det kan man sgu da ikke gøre, mand. Op med cognac-glassene, Cliff. Han er prosten, for helvede. Det har jeg ventet på, det her, Cliff. Ny vicepræsident. Hvad siger du til det? I mellemtiden har rockeren Per fået kontakt til en DSB-medarbejder, som kan hjælpe ham med at få sin peruk tilbage. Der sker så det, at jeg kommer kørende på min knallert, og så, ja, så bliver sådan simpelthen ned på skinnerne, så den skulle ligge lige herover. Der var den. Det ved jeg ikke, Heine. Hvad tror du, der kan være foregået hernede? Det er jo som om, den er blevet fuldstændig sønderrevet. Ja, der er vel kommet noget hjulet på en vogn, der er blevet forbi. Toget kørt, så er det sket. Så er toget, der har... Kørt den i stykker, ja. Tror måske, man kunne få DSB til at hjælpe med at få betalt for en ny? Nej, det tror jeg ikke på. Nej, for jeg mener, det er jo et af jeres tog, der har kørt den over. Og det kan jo ikke være min skyld. Men det ved jeg ikke, hvad du siger om, hvad vi skal gøre nu, så. Der er ikke så meget at gøre ved den, jo. Tilbage på restauranten diskuterer præsidenten og den nye vicepræsident Cliff klubbens fremtid. Men Bagne er forsvundet. Det er sgu da totalt urimelig musiksmag, at der er en, der bare kommer som prospect, så bare bliver udnævnt til vicepræsident. Det er sgu da overhovedet ikke noget mening med, hvor man har gået rundt her totalt lang tid, sådan noget, jeg har været med i rockerklubben Svinene, og bare har arbejdet alt, hvad man kunne der. Og først så startede man, jeg startede ikke også, med at være lokumsansvarlig, ikke også, da jeg kom ind i klubben. Og så slæg jeg bare helt vildt med det, ikke også. Og så vil jeg høre det, jeg skrubbede bare de lokummer, ikke også. Så kom der en forfremmelse, ikke også, så steg jeg på den, ikke også. Så steg jeg op, ikke også, så kom jeg til at blive video. Filmens afleveringsansvarlig, ikke? Hvor det var mig, der skulle aflevere videofilmen, hvis vi havde leget dem ind i Blockbuster og sådan noget der, ikke? Han kommer bare ind der, så gør alt muligt. Lad dig lige med at være nærmest bøssevenlig og sådan noget med Glenn, ikke? Og Cliff, han er nærmest bare går og knuser ham hele tiden, ikke? Og så fører det åbenbart til at blive vise, ikke? Hvor der andre, der bare bruger knofedt, ikke? Men det hjælper ingenting, vel? Hvis det havde sagt til min mutter altid. Jeg vil bare ønske, at jeg overhovedet ikke var her eller noget. Overhovedet ikke var lige her. At lige om lidt, så kom min mor og bare hentede mig eller et eller andet. I mellemtiden er Per kommet hjem til rockerborgen med den ødelagte peruk. Hans humør er meget dårligt, og selv ikke den nye videofilm med Gø og Gokke kan gøre ham glad igen. Det er det værste, jeg nogensinde har oplevet, det må sige. At så meget ulykke kan ramme et menneske, det er ubegribeligt for mig, det må sige. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at verden kan være sådan imod mig. At man sidder, jeg skal sidde her med sådan en gang høhår her. Det duer jo ikke, det her. Det kan man ikke gå rundt med. Så er det bedre at gå rundt sådan her, så det ikke er nogen lykke
se sådan ud. Hver eneste gang, jeg kommer til at se Goy og Gokke, så vil det komme til at mindes mig om den her tunge dag, det må jeg sige. Se, hvor de vælter rundt og morer sig og har det skægt. De har slet ikke nogen forståelse for, at man kan have det skidt og sidde her og være helt mutters alene i verden. Jeg har tænkt på, at måske kan den eneste udvej, det kan så blive måske at sådan tage sådan en støvsugerslange og sætte fast til fortjærens udstødningsrør, og så sætte den for munden, så man kan sove ind, så man kan blive fri fra den her forfærdelige verden. Kæft, det jeg forestiller mig er, at når jeg er til marts, om planerne går som de skal, starter en afdeling op i Lübeck af rockerklubben Svineklif. Så forestiller jeg mig egentlig, at det måske kunne være noget for dig. Der er over til et land dernede. Klif! Presse i Lübeck. Rockerne i morgen, når Glenn og Cliff skal i biografen.